Hej og velkommen til den her video. Denne video kommer til at handle om luftmodstand og terminalhastighed. Hvis vi hurtigt skal gå igennem dagens program, så starter vi med en kort intro. Så går vi videre til noget luftmodstand. Hvad er luftmodstand egentlig? Så viser vi kort forsøg om luftmodstand og terminalhastighed. Så forklarer vi lidt om, hvad er terminalhastighed egentlig, og hvad det går ud på. Så viser vi nogle korte grafer og noget data for det forsøg. Og så slutter vi af med en kort konklusion om, hvad det egentlig vi har lært i dag, eller i den her video. Så vi starter med luftmodstand. Luftmodstanden består af et par forskellige faktorer, som for eksempel tværsnitsarealet, som kan være meget forskellige. Det her er vigtigt, fordi at, når vinden skal rundt om dit objekt, så betyder det, at jo større det her areal er på bunden, jo større afstand skal vinden rundt om, og derfor vil det kræve mere energi og kraft for luften at komme væk fra objektet. Frem for hvis du har et lille objekt som her, så rører det nærmest bare lige forbi. Derfor er arealet så vigtigt. En anden ting er formfaktoren, hvordan formen er egentlig opbygget, om det er dynamisk. Så hvis nu vi i stedet for havde et hjørne af her, så ville vinden kunne komme nemmere rundt om. Så har vi densiteten af luften. Hvis luften er meget tyk, så har din figur her, eller dit objekt, sværere ved at ryge ned igennem, fordi at den her luft er så tyk, at der ikke er lige så meget plads. Så er farten også meget vigtig. Farten på det her objekt. Jo hurtigere den falder, jo mere vil den her luft presse tilbage mod objektet, fordi at vi ved, at kraften, den samme kraft, som der er nedad, vil også være opad. Så derfor, hvis der er en større fart nedad, så vil kraften, som luften presser imod objektet, også være større. Så nu er vi nået til forsøget, og ved det, der er på at finde terminalhastigheden, og som det formfaktoren er en muffinform. Det gør vi med forsøget her, hvor at vi tager en muffinform for præcis 1 meter. Ved det, så kan vi gå ind på logbo, og så ser vi, hvor lang tid det tager at falde. Og så kan vi finde terminalhastigheden. Med det, der kan vi finde formfaktoren efter. Nu. Terminalhastighed. En terminalhastighed er, når du har et objekt, ligesom i forsøget, og giver slip på den på en vis højde. Så efter noget tid vil den objekt få en konstant hastighed. Den konstante hastighed, det er terminalhastighed. Man kan også sige, at terminalhastigheden er, når tyngdekraften er det samme som luftmodstanden. Det vil sige, at når tyngdekraften er lige så stor som den luftmodstand, der kom, som vi også lærte tidligere, så vil et objekt have en konstant hastighed. Og hvis der vi skal isolere for terminalhastigheden, så skal vi bruge de 2 ligninger herover for tyngdekraften og luftmodstanden. Ligningen for tyngdekraften er massen gange tyngdeaccelerationen, og ligningen for luftmodstanden er formfaktoren gange tværsnitsarealet gange densiteten af luften rundt om, og så terminalhastigheden i anden, eller hastigheden i anden, divideret med 2. Så hvis vi kommer med herover, så nu vil vi isolere for terminalhastigheden. Så det vi starter med, det er, at vi ganger 2 herover, og så vil vi gerne dividere formfaktoren, tværsnitsarealet og densiteten herover for at isolere terminalhastigheden. Og nu vil vi sådan set bare gerne have terminalhastigheden til at stå helt alene, så vi fjerner det i anden og tager kvadratroden på den anden side. Så nu har vi den endelige formel for at finde terminalhastigheden. Hej, nu er vi nået til at tale om grafer. Vores grafer bruger vi til at ende med at finde hastigheden med forskellige masser. På vores første graf kan vi se en lille bue til at starte med, og så en ret linje. Den lille bue er accelerationen af muffinformene, indtil de rammer deres terminalhastighed, og så laver en ligestreg, fordi at hastigheden er konstant. Nu har vi lavet vores 5 forsøg, hvor at vi har både fundet hastighed i anden, og vi har fundet massen. Derved så kan vi sætte det ind på et punktdiagram, hvor at vores hastighed vil være y-værdien,
og vores masse vil være x-værdi. Når vi så har det punktdiagram, så kan vi lave en lineær regression, hvor vi så kan finde vores a-værdi her, som så må være resten, som er 2 gange g divideret med c gange a gange densitet. Dermed så kan vi tage den her værdi a, og så vide, at det må være vores sidste udtryk. Vi har derfor fået vores udtryk til at være 3146 meter i anden over sekund i anden over kilogram. Det her udtryk kan vi så sætte herover for at finde ud af, hvad vores formfaktor så er. Og det gør vi ved at isolere for c. Så jeg skriver lige hurtigt op her. Det vi vil starte med at gøre, det er at gange areal og densitet på begge sider, så vi får at 346 gange a gange densiteten er lige med 2g over formfaktoren. Og så bagefter så kan vi lave den trekantmetode, så vi siger, at det her øverste brøk, den kan vi bare sætte oven på den anden side. Så vi får vores sidste udtryk med, hvad c vil være, til at være 2 gange g over 3046 gange med areal gange med densitet er lige med formfaktor. Så sætter vi vores tal ind på både areal, densitet og tyngdeacceleration, og så får vi vores endelige svar til at være 1,03 cirka.